Giv mig lidt fantasy, lidt jeg kan kigge på. Hej og velkommen til... Er det tredje afsnit, Kasper? Er det tredje, det er tredje gang, vi vasker vinduer. Godt. Tredje afsnit af Vinduesviskeren, som er 3.dk's ugentlige program om transfervinduet i Brøndby. Og mange derude vil sikkert sidde og sige, hvad skal I snakke om i dag? Men det forholder sig jo bare sådan, at der er altid noget at tale om, når det drejer sig om Brøndby. Og jeg hedder Nanna Møller Carlsen, og i dag har vi Kasper Pedersbæk med, analytiker på 3.dk og Brøndby Lyd, min faste wingman i det her show-program. Ja, det er jo udmærket at kalde det for show. Det er, lidt show efterhånden, der ikke sker noget. Især med den lavalampe, du kører i baggrunden, det er det sjovt. Lavalampe til venstre, Lego-figur til højre. Ja, det er godt, du kan pimpe det lidt op, når Præcis. Jeg bare kører de der kedelige lameller og sådan dårlig lys. Altså, det er sløjt setup, men sådan er det. Og så har vi vores anden gæst med i dag, Michelle Vigelsø Davidsen fra Ekstra Bladet. Velkommen til. Tak for det. Tak fordi du var med. Din stemme kender vi jo godt, når vi taler transfers. Ja. Jamen, den er også, og så er den en meget specifik stemme, ikke? Det er den også. Man kan godt huske den, men vi kender dig fra transfervinduet på BT. Men Michel, du har jo lavet det forbudte skifte. Han har lavet en transfer. Ja. Jeg har lavet en god transfer. Og i den grad det forbudte skifte. Det krævede altså lige... det var lige et sug maven, da mailen kom ud på BT til hele redaktionen om, at nu skifter jeg til Ekstra Bladet. Jeg kunne godt mærke, at det var et lidt specielt skifte. Er Michelle i virkeligheden en form for sportsjournalistikens Kamil Wilczek? Ja, eller Pavlovic? Ja, jeg vil... Ej, nu skal du ikke nedgøre dig selv. du leverer trods alt også for Ekstra Bladet, ikke? Jo, det er jeg glad for. Pavlovic har scoret nogle fine mål i sidste sæson, men det er jo lidt begrænset, hvad han har gjort. Elegant leveret, vil jeg sige. Elegant leveret. Tak. Det er godt, at Pavlovic ikke forstår dansk, som jeg ved i hvert fald. Ja. Men Michel, så lad os lige starte der. Nu har vi jo Pavlovic, og vi skal tale om Brøndbys transfervindue, og vi kan godt hurtigt blive enige om, at der er ikke sådan sindssygt... meget gang i svingdøren ude på Vestegn, men der er jo det her overskudslager, som vi bliver ved med at høre, om der skal ske noget fra. Sker der så ikke snart noget? Altså, jeg tror, man skal kigge på sådan, alle klubber virker til lidt at vente på, at der sker noget på hylden over. Altså, de danske klubber, Superligaen, står bare som nummer 3-4 i køen, så de venter på, ligesom, at der sker noget, før at det ligesom kaster rystelser af sig længere ned. Så man kan jo også, altså, hvis man kigger på det her transfervindue fra et dansk perspektiv, så er det bare, når man snakker med folk i branchen, det er meget noget med, at sportsdirektører, der spørger på spillere hos agenter, og virkelig forhører sig i baglandet frem for at der ligger at der bliver skudt bud af sted til højre og venstre, så det er altså de her agenter og mellemmænd, de er virkelig på overarbejde i det her transfervindue, fordi de har også brug for at der bliver rykket nogle spillere rundt for at de kan holde biksen i gang, og det kan jeg virkelig fornemme. Jeg tror at vi skal lige altså, nu nærmer vi os også. Der er kun 11 dage tilbage af transfervinduet, så vi er ved at nærme os der, hvor der skal ske noget, og der også kommer til at ske noget. Det tror jeg helt sikkert på. Fordi der er også nogen, der... Altså, klubberne bliver også lidt desperate. Og så kan det godt være, at hvis man tidligt i vinduet har sagt, jamen for eksempel Pavlovic, ham slipper vi kun, hvis vi får, hvis vi får hele lønnen betalt, hvis nu det er en lejeaftale, så kan det godt være, at man, når vi kommer tættere på den 31., så siger... okay, hvis vi kan få 50%, så går det også. Altså, de her ting, det er også noget, der udvikler sig, når vi nærmer os en deadline. Og vi kommer til nok i dag primært at have fokus. Altså, sådan, vi har tidligere snakket meget VAS og Uremaksø. Vi kommer også lige til at snakke Uremaksø senere i dag. Men sådan, det primære fokus kommer til at være på de her folk, der måske ikke skal ud. Og vi kan starte med Anton Skipper. Ham har vi ikke talt så meget om her i Vinduesviskeren før, men der er begyndt at være sådan lidt, jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvor de stammer fra, altså om det er et medie, der har det, eller om det er bare sådan noget snak på Twitter. Men han bliver i hvert fald rygtet til Norge. Michel, er det noget, du kender til?
Nej, jeg har det på samme måde som jeg. Det er blevet lidt et game, det her transfer game, hvor alle efterhånden har en stemme, og respekt for det. Det er jo pisse sjovt, men det er svært lige at finde ud af, om det stammer fra troværdige kilder, eller om det er sådan en 1 plus 1 giver 2. Der er ingen tvivl om, at det ved jeg, at der sker noget med i forhold til Anton Skipper, der bliver arbejdet på ting. Om det ender i Norge, er jeg bare ikke 100% sikker på. Nej. Og det er så her, hvor vi kan byde ind med, jeg ved ikke, om vi skal kalde ham en god ven af programmet, men i hvert fald en bekendt på, hvad skal vi kalde det, på Twitter. Det er jo den unge Axel Mohn. Ja. Og det værste er, jeg spurgte ham faktisk, hvordan hans efternavn skulle udtales, som skrev og prøvede at bringe det her i spil. Han har jo startet sit eget transferprojekt oppe i Nordjylland. Og han bragte, hvad hedder det, Norge i spil som en reel mulighed fra nogen han, og igen, jeg skal ikke gøre mig klog på, hvem han har været fra, men han bragte Norge i spil som en helt reel mulighed, som er i gang lige nu. Kasper, så vil jeg gerne lige spørge dig i forhold til Anton Skipper. Han er 21 nu. Er han en spiller, hvis du var Brøndby, du ville se på at prøve at sælge eller leje ud med henblik på, at han kunne udfylde en rolle på Brøndby hold senere? Det er salg. Det der er der ikke så meget. Jeg kan ikke udenbart se en rigtig sympatisk ung mand, men også rent fodboldmæssigt et sted, hvor han har brug for noget andet end det parforhold, han er egentlig nu kan give ham. Han har brug for spilletid. Brøndby, de vil gerne se andre, så jeg tror, det ender i en skilsmisse, og i en, hvad skal vi sige, fornuftig skilsmisse, man er vokset fra hinanden. Michel, hvis vi så lige ser på Tobias Børgeid, der har i hvert fald været nogle meldinger fra nogle norske medier, ret vedholdende om, at Rosenborg i hvert fald er interesseret i Tobias Børgeid. Kan du se det ske? Ja, det kan jeg virkelig godt se ske. Der ved jeg i hvert fald, at det er en spiller, som Brøndby også godt kunne tænke sig at sende tilbage. Rosenborg er, jeg synes også, jeg har læst Bodø Glimt, og når det er de her klubber, det er jo også ret godt for Brøndby, fordi det er klubber, som har en lille smule økonomi. Altså Bodø Glimt har solgt sindssygt mange spillere på de seneste års tid og tjent masser af penge. Så man vil, altså der vil selvfølgelig være et tab på Børgeid, men det gode er, at man måske kan få de her videresalgsklausuler. Når de danske klubber de sender deres spillere til Norge, så er det tit med videresalgsklausuler, og de kan altså vise sig at være rimelig gunstige, fordi at hvis det er, at Børgeid igen rammer et niveau, så kan han jo godt blive penge værd igen. Så kan det ende med, at Brøndby faktisk, hvis det går godt, kan hive pengene ind der. Det er et langt, det er et længere projekt, men det er sådan noget, jeg forstår, at man i hvert fald vil arbejde med at få nogle procenter ind, som er altså nogle gode videresalgsprocenter, er måske endda vigtigere end de der få 100.000, hvis det skulle adskille klubberne, fordi at der kan ligge en meget større gevinst i at få andel i et videresalg senere hen. Og så har de jo vist, altså Bodø Glimt, de har vist, at de faktisk kan sælge, altså for eksempel Bodø Glimt, kan sælge spillere for mange penge. Rosenborg har stadig et navn, som klinger derude, og derfor kan de også stadig få penge for deres spillere, hvis de sælger dem ud af landet. Det er sådan noget, jeg tror, at de vil kigge på Brøndby. Det kunne være rigtig godt for dem. Og nu har vi talt to mulige afgange fra Brøndby til Norge. Det norske transfervindue lukker jo også en måneds tid senere end det danske. Er det ikke rigtigt? Jo, hvis ikke to faktisk. Det er sådan det norske transfervindue her. Det er jo forsæson transfervindue, så det er længere. Det samme i Sverige. Så de har, jeg tror, de har marts med, hvorfor det ikke skal være løgn. Og det giver dem jo nogle fordele i forhold til, hvis de skal hen spillere fra Danmark. Og de kan, altså, de har ligesom banen for sig selv. I hvert fald har de den meget for sig selv, meget alene i de sidste 2 måneder. Men der er Brøndby så også vil være ramt af, at de ikke kan hente en erstatning ind. Og vil også sikkert kunne, altså kender jo CV, han er benhård forhandler. Så hvis det er, han kan se, at de stadig kan bruge Børgeid som en form for backup, så vil han også være kold.
Altså, det er slet ikke i tvivl om. Men der er en fordel, fordi de der norske og svenske klubber ligger der her i vintervinduet. Ja, han var jo ude med nogle udtalelser blandt andet om Jens Martin Gammelby, at det var jo også en spiller, der trods alt spillede en del kampe i efteråret. Jeg vil så våge den påstand, at hvis Niels Frederiksen havde kunne vælge fuldstændig frit, så havde han nok ikke fået spillet alle de kampe, så mange var det heller ikke. Men Michel, du har også... Men alligevel nogle af de sjove kampe, det var interessant, altså. Har jeg godt nok spillet, altså, kigger du bare på CV'et, så tænker du da, okay, ikke? Men du havde en artikel omkring Gammelby her tidligere i januar. Kan du ikke lige prøve at opsummere, hvad det var? Altså, hvordan du ser den her situation omkring Jens Martin Gammelby i Brøndby? Jo, helt klart. Det, altså, der er gang i sådan en stigerkonkurrence, hvor Gammelby-lejren står på den ene side, og CV står på den anden side. Der er ingen tvivl om, at de har noget på hinanden, begge lejre. Brøndby ved, at Gammelby, han vil gerne spille nu. Han vil gerne til at have en mere fremtrædende rolle på et fodboldhold. Så det er ligesom, deres presbold. Gammelby ved, at Brøndby, de synes ikke, at han er blandt de 11, 12, 13, 15 bedste spillere. Og han opretholder en ret høj løn. Og han ved godt, at Brøndby vil gerne af med ham. Men Gammelby vil helst beholde sin løn, som han får i Brøndby. Brøndby vil gerne have, at der i hvert fald bliver... Det lugter af leje og ophold, det er det, de arbejder på. Og hvis det skal ske, så vil Brøndby også gerne have, at der kommer noget økonomi, at der er en klub, der betaler en procentdel af lønnen. Jeg har hørt Polen, jeg har hørt Østrig, sådan noget... rimelig vanvittigt, bare to lande at slynge ud, ikke? Men det var altså det, jeg hørte her for et stykke tid siden. Jeg tror godt, det kan lykkes. Når CV siger de ting, han siger, så tror jeg også, at det får pres Gammelby-lejren for at sige, jamen, så bliver han bare. Altså, hvis det er, at I ikke kan skaffe ham noget. Men fordi det er jo de her agenter og mellemmænd, der ligger og arbejder på de her ting, og også skal gøre deres benarbejde for at sørge for, at deres spillere får det rette skifte. Så jeg tror på, at Gammelby han er videre, men nok på en lejeaftale, når det her transfervindue det lukker. Hvad siger du til det, Kasper? Altså som fan, så kan man jo godt sidde og, altså ikke en til en, men det lugter lidt af sådan en anti-Ertzek løsning, ikke? Med sådan en lejeaftale. Jo, og jeg synes jo også, det er lidt synd, fordi begge spillere, apropos det, har jo aldrig rigtig fået et kontinuerligt forløb i Brøndby. Og jeg siger ikke, at det er det, man sagt, at med et kontinuerligt forløb, så var Ertzek blevet en succes, eller Gammelby var blevet en succes. Men det lugter lidt. Altså jeg synes også, at Brøndby her skal se ind af og sige, at der er et eller andet, der ikke er gjort ordentligt. Om det er forarbejdet op til, eller hvad det er. Men det er i hvert fald lidt påfaldende, at ingen af spillerne kommer ind og får en rigtig kontinuerlig forløb på førsteholdet. Så der må man også se af. Nu ved jeg godt, at begge spillere har hentet pre-CV's ankomst til klubben. Men jeg tror også, at man er forhåbentlig lærer man af det. Og jeg ved ikke, om der er så mange andre, sådan, som står på affyringsrampen, vi skal runde. Oscar Fellenius kunne også være en spiller. Ja, endelig. Ja, fordi så tror jeg måske noget, der godt kunne overraske nogen, men som der faktisk bliver arbejdet lidt på i kulissen, det er faktisk Andreas Brugs. Jeg ved godt, det lyder lidt... nu ved jeg ikke, hvad er jeres forhold til ham? Jamen, jeg blev bedt om også at forberede lidt af mangel på rygte. Jeg blev bedt om at forberede nogle forskellige ting med udlejning af salg, perspektiver osv. Og der har jeg faktisk noteret mig Brugs, der på den korte bane skal steppe, jeg vil sige, gevaldigt op på den måde, at han har et fint pasningsspil, men han skal tilbyde en bredere pakke, og ellers så skal man nemlig ud med ham, fordi man jo svømmer over i Baks. Og der ser jeg Mensa være en længerevarende løsning, fordi han kan dække begge sider end ellers. Så jeg har faktisk brug som en, som skal have spanskrøret over nakken i foråret, medmindre han skal videre. Jeg tror nemlig, altså jeg tror, at der bliver arbejdet på det. Det er ikke sådan, at CV har sagt, at han skal bare ud af min butik. Men jeg tror, at i baglandet, der, som jeg hørte, der bliver der arbejdet lidt på, at der er få sat nogle ting op. Der er interesserede klubber i Brugs, og
jeg tror fra England faktisk, at der ligger noget derover, uden at det nødvendigvis ender med et farvel, men fordi CV uanset han er bare den her hårde forhandler. Han vil have gode penge for sine spillere, uanset hvor meget han tror på dem eller ej. Der er nogle ting i det her, som også giver mening, hvis man ser på det sådan udefra set. Altså Brugs, han er lige blevet 23 år, så hvis han også gerne vil ud, mens han stadigvæk er ung, så skal det også til at være nu. Så vidt jeg husker, har han en kontrakt til sommeren 23. Så at arbejde frem mod et salg måske til sommer vil give mening for både Brøndby og Brugs på den måde. Og så er der jo også det der i det, at hvis vi tre skal sidde og blive enige om en position, hvor Brøndby kan løfte sig, så er det jo på den position. Altså, så det kan også godt være et bagland, der måske meget klogt kigger lidt længere frem i tiden og siger, okay, præcis, hvordan ser mulighederne ud for spilletid om et halvt år, et år? Altså, brødet er varmere nu i bageriet, end det er eventuelt om et år. Det er der ikke nogen tvivl om. Så er der nogle af de unge. Der må ske noget på et eller andet tidspunkt. Jeg har på min liste, som jeg har forberedt til i dag, der har jeg noteret mig fire mulige udlejninger. Jeg har noteret mig Peter Bjur, Falenius, Jacques Viersing og Kvistgården. Og ikke fordi det nødvendigvis er... Den sidste kan jeg så lige skyde ned, fordi jeg spurgte selv Kvistgården i interviewet om i sidste uge, og han sagde nej, det var ikke aktuelt for ham nu. Nej, og det er så også det, som man kan sige, at det skulle være altså enten eller, med, måske med Sing eller Kvistgården, fordi jeg har så også noteret mig Kvistgården på den... på en lang bane, der skal han til at for at slå igennem, så kræver det flere spilminutter. Og når man, som i øjeblikket tydeligvis, ikke ønsker at bruge Pavlović i en rolle, som passer ham. Man har jo, som jeg jo har tidligere omtalt, så har man ikke spillet på Pavlovićs kompetence. Han er slet ikke blevet sat i scenen på samme måde. Og når man ikke gør det, så giver det heller ikke mening, at han skal være første udfor, eller hvad er det, sådan noget, første elskeren til spilletiden. Så kan man dele den ud, og så er Kvistgården oplagt, og hvad hedder det, give den i stedet for. Så nej, det er Kvistgården giver mening, men jeg, som jeg lige siger, Bjur, Falenius og Sink, det kunne meget vel give mening for dem at komme ud, fordi der er nogle spillere, som, hvad hedder det, som hvor man siger, man skal ikke opgive dem endnu, men som også står så langt fra spilletid i Brøndby, så de få minutter, de vil spille i løbet af et lille tæt forår her, det tror jeg ikke vil være noget, der rykkede deres udvikling. Så skal vi også til den varme kartoffel i Brøndbys transfervindue. Det er jo, hvad der sker omkring Michael Ure og Andreas Marksø. Michel, hører du noget? Sker der overhovedet noget her? Jeg tænker, at stillhed, det er vel et godt tegn, hvis man håber, de bliver. Jamen, stillhed er et fantastisk tegn for både som Brøndby-fan og som især som CV. Det er drømmen. Jeg hører ikke noget. Marksø er rimelig... Det er rimelig dødt, der er ikke rigtig noget der, og når jeg snakker med folk i miljøet, er de faktisk overrasket, altså over, at når man ved, når man kender hans billige frikøbsklausul, er der ikke nogen, der rykker på det. Så altså, det er lidt overraskende. Det er sådan en ting, som man snakker om i det der agentmiljø, at hvorfor er der egentlig ikke nogen, der rører sig på ham. Rimelig dødt der. Uger så vi jo min gode gamle ven, far som skriver, at der var et bud fra Kina. Det, når far som skriver det, så er det rigtigt. Men det har han jo ikke været interesseret i overhovedet, som de også skrev på BT. Det, altså, Uger, som jeg forstår det er den der håbet om, at han kan komme til England, og den der englandskamp gav ham jo en dør på klem for, at han kan få sin arbejdstilladelse derovre, og altså det er det, der bliver arbejdet på og håbet på for Ures bagland, at han kan komme en tur til England. Så er spørgsmålet, om det også kan lade sig gøre. Det har været et lidt specielt forløb, det der Ure-forløb, i forhold til sådan Brøndbys dialog med Ures bagland og Ures selv, i forhold til, hvad han skulle koste osv. Så tror jeg også, at CV er blevet lidt presset af, at han jo lige pludselig også lige skruet lidt ekstra op til sidst Ure, og så Brøndby-fans er jo super glade for en topscorer, hvilket jeg godt kan forstå, og så er det svært som sportschef at sige, men så sender vi ham afsted for det her, altså, som jo ser ud som sådan et latterligt beløb. Ikke? Jeg tror, det er en svær case for Brøndby, den der. Ja, det kan jeg godt følge. Men hvad hedder det?
Hvad tænker du egentlig, Michelle, omkring hele CV's retorik omkring de her Ure Maxø og sådan Brøndby transfervindue generelt? Jamen, jeg tænker, at han... jeg startede med, at da jeg hørte ham sige, at være styrket jo også kan være, at man holder sammen på en gruppe, der så er sammen i en længere tid, så tænker jeg, der bongede min bullshit-detektor lidt ud. Men når jeg så lige gennemtænkte det lidt ekstra, så er det sådan, det giver super god mening. Og jeg tror, at der er en jo god CV til også at forberede fansene på, hvad det egentlig er, man skal glæde sig over. Og jeg tror egentlig, min fornemmelse er også, når jeg sådan følger med og snakker med venner, der er Brøndby-fans osv., at man egentlig køber ind på den, fordi man ved jo godt, at kan man holde på Maxø, kan man holde på Ure, så er det faktisk et ret godt transfervindue, det her. Og det kan jeg godt forstå. Så det er egentlig klogt, og grunden til, at han siger det, er jo netop for at sige, det her, det kan også være en succes at holde på de her to spillere, som jo er kæmpe profiler på det her hold. Jeg kan også forstå, at man internt i Brøndby, det ved jeg for en rigtig god kilde, snakker om det her, det overordnede ord hedder, sådan optimering. Det vil sige, man vil gerne have en forstærket trup, men man vil også gerne bruge midlerne bedre, og når jeg får det at vide fra de her kilder helt inden, så er det jo fordi, og grunden til, at I også snakker om de her spillere, der skal væk som Gammelby og de her, det er fordi, at der er nogle spillere, som tjener lidt for meget i forhold til, hvad de bidrager med. Så det er et vindue, hvor at det, jeg kan fornemme på de her folk inde i klubben, at hvis de kan holde på truppen, så er det faktisk at betragte som en stor succes. Og vi havde jo Farsam med i sidste uge, hvor han også bekræftede det, du siger, Michelle, at der sker ikke ret meget omkring de her to, og Farsam nævnte så det her med, at han mente i hvert fald, at det kom tættere og tættere på, at de kunne finde på at forlænge med Brøndby. Hvis vi så tager Andreas Maxø som case, Kasper, fordi jeg var ude at tale med Rasmus Wikstrøm i går, og det er jo nærmest det tætteste, vi kommer på en ny signing i Brøndby, så ham har jeg fået det til at kigge lidt nærmere på. Men jeg talte med ham omkring, og han er jo sådan, ja, det er en ny start for mig det her, og han var helt hype nærmest på at skulle igennem den her preseason. Og så spurgte jeg ham så, hvor han egentlig ser sig selv spille i den her trebackkæde. Og så sagde han i midten, han var klart bedst i midten. Og så tænker jeg bare, hvad har du set, Kasper, fra Wikstrøm? Nu talte vi jo om Lars Kramer i sidste uge, men altså, er det sådan, at Wikstrøm måske, hvis Maxø på et tidspunkt smutter, skal have chancen i midten? Det kan også sagtens ske. Den største, jeg ved ikke, om man skal have det for udfordring med Wikstrøm, men det er jo selvfølgelig manglen på voksen spilleminutter, simpelthen. Altså han, for det første er han jo ikke særlig gammel, så det er jo begrænset, hvor meget erfaring man kan have i den alder. Og for det andet, så er det et begrænset antal minutter, han har spillet som seniorfodbold. Han har jo så heldigvis, ved at sige, været ude og få noget erfaring, hvor han startede, og det var oftest i midten, i Eskilstuna, tror jeg. Det svenske er on point. Ja, det var også fuldstændig underordnet, hvor han var udlejet til fra IFK. Og det, ej, altså, der, jeg vil gerne høre dig sige nogle flere svenske klubber. Nej. så kan jeg sige, ja, Rasmus Wikström. Nej, hvad hedder det? Men det er jo der, spilletiden, den har ligget rigtig meget, og det har været godt for, at man har fået det forløb. Og hvis man om muligt skal tale om noget, så skal man netop se det som, at Maxø, han måske i stedet for ryger til sommer, og man så i foråret kommer til at se Wikstrøm på banen, og det kommer så være mit bud, og det står fuldstændig for egen regning, men det logiske her vil være, at man måske ser ham i en rolle til venstre, i stedet for alternativt til højre, hvis Hekheim ikke spiller, men som jeg umiddelbart ser det, så sidder Hekheim, tænker jeg, kunne komme til at sidde relativt tungt på den rolle til højre i bagkæden, Maxø giver sig selv i midten, og så er det lidt til venstre, at der tænker, at jeg kunne komme i spil. Jeg ville have svært ved at se Wikstrøm starte i midten. I stedet, fordi man kan sige, hvornår skulle han starte? Hvornår skulle han det? Maxø sætter du ikke af. Du sætter ikke Maxø ud i en anden rolle. Der er ikke nogen pokalkamp at spille. Der er ikke de her gratis minutter, som man kan kalde det. Så hvis han kommer på banen, så kunne jeg forestille mig, at det ville være en rolle til venstre i den bagkæde. Og så kan man jo se på, om han er klar til det, men altså, han har jo mange af de samme
kvaliteter. Han har en fysisk ramme, som er meget lig Marksø. Altså han er jo omkring de der 91, så han er jo ikke en lille nips. Han har ligesom Marksø, altså de har egentlig en udmærket aflevering, teknik. Marksøs rolle i Brøndby er altså bare mere, altså han distribuerer mere bolde til siderne, så man ser mere kan lige så meget frem med banen og aflevere, men de kan begge spille udmærket godt. Så ja, det kunne sagtens være, det kan sagtens være en langsigtet mulighed, og det er ikke sådan, at hvor man siger, at det her, det skal man ikke tro på, fordi han skal bare have noget hår på brystet og jorden og neglene, og så kan han sagtens komme i spil til det, men som sagt, jeg tror på, at det i så fald er spilletiden til venstre, som ud fra de her logiske forudsætninger, er der, man kommer til at se ham. Skal også, ja, og han sagde jo også, han skyndte sig også selv at sige, fordi han ved jo også godt, at Andreas Marksø har stået rimelig tungt på den dag i midten. Så jeg kan sagtens spille til venstre og til højre. Så, det har jeg også sagt. Ja. Så han er jo ikke dum, man kan godt se, at det er nok et andet sted, han lige skal prøve at fiske minutterne, så længe Andreas i hvert fald er i Brøndby. Lige her til sidst, de sidste par minutter her, Michel. Der sidder jo en masse transferhungrende Brøndby-fans derude. Hvis du nu, uden at skal prøve at give dem falsk håb, altså tror du overhovedet, der kommer noget ind i Brøndby i det her vindue? Ja, altså det tror jeg. Det er svært at se, at altså, de her sportschefer, CV er måske den med mest is i blodet, men sådan et vindue, det lader lige ikke bare gå helt fuldstændig anonym for sig. Jeg ved at de sådan spørger på angriber og midterforsvar, så altså ude i markedet, uden at jeg ligesom har et navn. Om det så er for os at være klar, hvis nu at det sker i forhold til Ure eller Marksø. Det kan også være sådan en måde hele tiden at være på forkant, så man ikke bare sidder lige pludselig og bliver taget med bukserne nede. Men de spørger i markedet efter det her, og det, der ville jo også være plads til, hvis det lykkedes at få Pavlovic ud, så ville der også være plads til den her angriber og en mere måske kompetent backup til de to, som skal spille. Så jeg tror, der sker noget, ja, det tror jeg. Og jeg kan godt forstå, at man er frustreret. Jeg er faktisk også lidt, utålmodig efterhånden med det her transfervindue. Men der sker ting rundt omkring nu, og det er nu, det begynder så småt at gå i gang for de danske klubber. Vi er nået dertil. Kasper, jeg er jo blevet sådan AFCON, udnævnt som Brøndby-lyds AFCON-nørd, ikke? Det er altså primært Tunesiens kampe, fordi Slimane spiller. Og Slimane er nu blevet MVP, fordi der er 12 tunesiske spillere nede med corona. Så nu er Anis, der er med på pressemøde, okay? Moving up in the world. Det er også en vej ind i startopstillingen, ja. at man går og hoster på sine konkurrenter. Han har jo ikke selv haft det, så han er første mand på holdkortet lige pt. Sammen med målmanden, tror jeg. Og eneste. Ej, det er sgu meget fedt, at han rent faktisk spiller, så skal han bare blive ved med at lave assist, som han gjorde sidste kamp. Nå, det var en lidt lang indkøring til det, jeg egentlig vil spørge dig om. Anis Slimane. Der var et rygte fra vores ven Axel igen i Transfermania-podcasten. Ja. Og det var også omkring, at Anis han skulle have noget interesse fra sig, eller i hvert fald noget fra Mellemøsten af. Og uden at komme ind på for meget med, hvem der kan afkræfte det, så fik jeg en besked, hvor der stod fra den person, som jeg forholdt det her rygte. Nej, det er der ikke. Og så en grinende smiley. Så den skulle der ikke ligge noget yderligere i for nuværende. Men der kan selvfølgelig godt komme en basogok her sidst i vinduet. Ja, det skal vi jo ikke udelukke. Hvis nu han brænder den af mod Gambia i aften, så kan hvad som helst jo ske. Lige en sidste ting, jeg vil sige, det er måske sådan lidt på en mere useriøs plan, men da jeg stod og snakkede med Wikstrøm i går, så sagde jeg også, ham der Benjamin Nygren, er I ikke gode venner? Jo, det var hans bedste kompis. Så sagde jeg, okay, men så... Han havde så ikke hørt noget om... jeg tror heller ikke, han ville sige det, hvis han havde. Men så sagde jeg til ham, at hvis nu... Så ville han være den første til at lægge et godt ord ind for, at han skulle rykke til Brøndby, hvis nu at det blev aktuelt på et tidspunkt. Så det er så altså stærkt arbejde, det der, Nana, hvis det ender sådan, at du faktisk har fået ham til Brøndby. Ja. Agent Nana, agent, hvad hedder det, Wikstrøm, vi kan lukke den der. Men det er jo ligesom CV, han i den der podcast, jeg lavede med ham, der lagde han jo lige pludselig alt ansvaret over på mig. Men jeg skulle få...
Max er ude til at forlænge og blive og sådan noget. Indtil videre ser det meget godt ud. Så er du godt på vej. Så mangler du bare en svensk handspiller sådan hjemme. Så skylder CV eddermame. Vi arbejder på det. Der er gået en halv time, drenge. Det var en fornøjelse. Det var efter din Lars Kramer transfer, den ikke blev realiseret lige nu. Så må du finde dig et nyt mål, ikke? Ja, det kan nok blive nu, Kasper. Ikke? Ja. Men vi må se, hvad der sker. Indtil videre så har vi i hvert fald fejret den nye transfer, Rasmus Wikstrøm. Og det viser lidt om Brøndbys position lige nu. Men Michel, Kasper, tak fordi I var med her i Vinduesviskeren. Tak for nu. Velkommen. Det var vi er tilbage igen i næste uge, hvor der forhåbentlig er lidt mere juicy rygter. Ja. Så Kasper ikke skal sidde og opfinde en dyb tallerken derhjemme. Men vi lyttes ved og ses på genhør og gensyn. Jeg skal lige vende mig til, at det også på video. Ja. Giv mig lidt fantasy, lidt jeg kan kigge på.